Var der henvendelse til os? Jamen, der var det her oppe ved en scene. Ja, der var der ikke nogen beboersalder på den scene. Nej, men man vil gerne lige også have idéer på jer. Men må jeg spørge hvorfor? Hvad der gør, at vi var interessante? I den forbindelse, at det der foregik oppe på scenen, så vil vi også gerne sige mere. I og med, at vi ikke var på scenen, og vi ikke er på alder med dem, der er på scenen, hvad er det så, der gør os interessante? Ud af de 3.000 mennesker, der er omkring her, hvorfor kommer du over til os? Jeg siger, der er ikke mere ID på. Det er ikke, nu er det ikke din marker. Nej, nu spørger jeg i forhold til dig, Rune. Ja, nu spørger jeg bare, hvorfor var vi interessante som gruppe? Jeg vil gerne lige vide, hvem du er. Selvfølgelig, men jeg spørger bare, hvorfor var vi interessante? Vi er ikke aldersmæssigt. Jamen ved du, det er også ligesom marker for at kunne udelukke folk. Der er mange, der lige har fået ID på. Ja, men fordi det er trods alt skabt lidt uro, det der foregik der. Men i og med, at de alle sammen var under 20 år nærmest, når vi er oppe i 30'erne. Jeg vil sige, det her er det vildeste, jeg har oplevet. Jeg bliver stoppet på Blågårds Plads som 15-årig. Men som 35-årig politisk leder for Partiet Frie Grønne har lige været op og diskutere med partilederne, så bliver jeg gudfandme stoppet af politiet her, og jeg bliver bedt om at give mit navn. Det her, det er fuldstændig sindssygt, det her. Fuldstændig sindssygt. Så tag lige deres numre, så vi lige kan dokumentere det her bagefter. Det er jo fuldstændig sindssygt. Du skal ikke lige filme, hvad jeg har på mig. Men du må godt filme mig. Det er jo fuldstændig sindssygt. Jeg står lige her. Ja, men når jeg taler med en anden, så skal du ikke gå helt op på mig. Men kan du ikke bare sætte nogle ord på, hvorfor det er, vi var interessante som gruppe? Vi er ikke nærheden af scenen. Vi er ikke aldersmæssigt lige med dem, der var på scenen. Jeg har givet dig det, jeg kunne give dig nu på. Jeg ved ikke, har du haft en kultur at gøre for? Det er den der på. Nu spørger jeg bare, hvorfor vi var interessante. Jeg er bare interesseret. Jeg har sagt det til dig, jeg synes det til dig. Nå, du er ikke rigtig kommet ind på, hvorfor det var interessant. Det er jo ikke forbudt for politiet og nej, selvfølgelig, at spørge folk, hvem de er. Selvfølgelig, jeg undrer mig bare, hvorfor vi var interessante. Var det den sjette sans, eller hvad var det lige, der gjorde?